er vi i gang igen. Jeg vil lige sådan indledningsvis sige, at jeg vil altså ikke hævde, at alle render rundt og har en enorm vrede imod deres krop, og så er der bare nogen, der ikke vil indrømme det. Selvfølgelig er der også nogen, der har det godt med sig selv og deres krop. Men nu handler det om dem, der ikke har det. Altså, der er det jo noget sjovt noget, ikke? Fordi hvis man tænker fobier i bred almindelighed, altså, ja, de kan være utrolig svære og pinefulde på alle mulige måder, men trods alt, hvis man går i panik over elevatorer, så kan man måske gøre noget for at undgå elevatorer. Har det skidt med åbne pladser, så kan man måske sådan på sin vej rundt planlægge nogle ruter, så man undgår dem. Men hvis fobien er ens egen krop, den er altså svær at komme udenom, og det betyder så bare, at man konstant og hele tiden er konfronteret med det farlige, og ligesom lever under de vilkår. Og som sagt, for nogen er det fremmede, og de står som måske bare forundrende og lidt paffe over for det. Nogen lever med det og ved, hvordan det er. Nogen det er mere i det skjulte, hvor de ikke rigtig vil indrømme det over for sig selv. Og måske netop for den gruppe kan det jo nok være vanvittigt provokerende at få at vide, at der skulle være sådan nogle ting på spil. Og det er jo sådan nogle ting, hvor at som sagt, jeg siger slet ikke, det er alle. Jeg siger, det er nogen, som altså bliver vrede og farvet, fordi det altså prikker til noget, de ikke helt vil se i øjnene. Fordi der mange af sådan nogle ting er jo ubevidste. Det var under en af mine sommerhusture, og det er jo netop sådan nogle perioder, der har været meget præget af nogle bearbejdelser og ny erkendelse og indsigt, og at blive bevidst om en hel masse ting og opdage noget. Og så var der nemlig en dag, jeg havde været oppe i Brugsen og handle, og så på vej hjem, så bliver det øsende regnvejr. Nå, jeg kommer ind i huset der med mine varer og begynder at lægge dem på plads, og så er der sådan lige sådan en eller anden gammel rutine, der ryger igennem hovedet på mig omkring det her våde tøj. Det tørrer hurtigere på kroppen. Og hvor den jo normalt ville fungere rent per automatik, og jeg ville kun være meget lidt bevidst om det. Men der nåede jeg så ligesom at gribe den i flugten, og blev bevidst om det, ikke? Og standte op og siger, hvad fanden er det for noget fis? Ikke? Altså, det der rystende ligegyldigt, hvor hurtigt eller langsomt det holdt, det tøj bliver tør hurtigere på kroppen, altså forbandet pis. Selvfølgelig skal jeg da have noget tørt tøj på, og ikke rende rundt her i det ubehagelige våde tøj. Og det er jo bare sådan et lidt banalt eksempel på, hvordan man tit og ofte egentlig ikke er særlig sød ved sig selv. Og altså nu måske lige det eksempel, altså jeg mener, det er jo noget meget mildt, så altså det er måske lidt for voldsomt og dramatisk at tale om selvafstraffelse, men det grænser jo op til. Og nu vi taler om dissociation, så kan man måske også sige i forhold til det her kapitel, at om der måske også er noget med at have så meget opmærksomhed på omkring det med biver, at kunne det have noget at gøre med, at det, der egentlig er det rigtig svære, det, der egentlig gør rigtig ondt, det er jo det med, at Frida skal holde op. Men hvis vi nu kan få al opmærksomheden samlet over på biver, så kan vi måske tænke lidt mindre på det med, at Frida holder op. Man kan måske endda gå et skridt videre og så spørge, kunne der ligge et eller andet i det med, at Paul egentlig spørger, kunne jeg i stedet for at miste et menneske, have vundet et menneske? Kunne Biver og jeg være blevet rigtig gode venner, så havde han jo faktisk vundet et menneske. Altså, den kan vende sig og drejes meget, og jeg skal også sige, der kommer nogle senere kapitler, der går mere ind i det her, så det her, det er ligesom kun første led. Altså, den der omkring hændelsen, som jo bliver analyseret i løbet af intermezzoerne, hvor man sådan hele tiden lige går et lag dybere ned. Det er ikke kun i intermezzoerne, der er også mange af kapitlerne, som faktisk gør det samme. Så det vil sige, at der kommer nogle senere kapitler, der går nogle lag dybere ned i det her. Det her, det er ligesom kun første lag. Og hvor tingene bare bliver antydet. Og igen, der er den her tendens til, at der bliver ikke sagt så meget om, hvad der egentlig er på spil. Det bliver ligesom bare vist, og at nu sker der det og det.
Men nå, det er så, hvad det er. Hvad var jeg ville sige? Det har jeg glemt. Jeg stopper lige et øjeblik. Jo, så er der også en lidt sjov ting der i Pauls fantasi. Den der med, at han vil kunne hive en frem, hvorom han vil kunne sige, den er da meget almindelig, ikke? Og der er måske et eller andet netop med hans følelse af, at stå uden for et eller andet, at noget med at være anderledes og ekskluderet, eller hvad det nu er, der er på spil. Ja, det kommer selvfølgelig meget mere om, hvad det er, der er på spil længere frem i romanen. Men allerede der ligger der jo altså et lille spor, hvor at få lov at være som de andre, være normal, være almindelig, ikke være et mærkeligt barn. For i selve den situation med en institutionsanbringelse, der ligger jo også en eller anden indikation af at være anderledes. At være en af dem der, der altså ikke bare kan være som andre børn. Så der er nok i en eller anden lille ting, eller ikke bare nok, det er der, kan jeg så sige. Og det kommer der meget mere om senere. Ja, så ja, igen, og ja, nu kan jeg jo tage den der diskussion op igen om de der responsting, der ikke har været så heldige, at det er jo rigtigt, der er rigtig, rigtig meget om de ting, og det er sådan set det meget handler om. Men det er jo også i forhold til en spørgen om, jamen hvad er det, der er på spil? Hvad pokker drejer det her så om? Lad os undersøge det. Lad være at bare fejle det væk og sige, at det er et eller andet pinligt, pjanket noget, og så et eller andet småpinligt, halvfimset, lummert noget. Jamen altså, det er jo så bare fejle det væk og ikke vil have med det at gøre. Altså, hvis man virkelig skal forholde sig til det, så bliver man nødt til at spørge, jamen, hvad drejer det her for om? Hvad er det for noget? Og det er jo så undersøgelsen af det. At det er også det, jeg tænker, at hvis nogen ligesom siger, nå, ja, det meste af det handler om sex, så er det sådan noget småpornografisk noget. Ja, men altså, prøv lige at se på, hvad er det, der siges om det? Står der, at sex er bare vildt fedt, og det skal vi have en hel masse af? Nej, det står der faktisk ikke. Der står det stik modsatte. Der står det i den ultimative rejse, det er torturkammerets endestation. Det er faktisk det, der står. Ikke særlig tydeligt eksplicit i lige det her kapitel, men som sagt, det bliver uddybet i senere kapitler. Her er vi kun i det første øverste lag. Vi kommer ned i nogle dybere lag senere. Og jeg sidder sådan lidt og væver og vagter, så er det også fordi, at der er nogle ting, hvor jeg er lidt i tvivl om, hvilken rækkefølge jeg skal tage det i. Hvor der er nogle ting, jeg rigtig gerne vil sige noget om at komme ind på, men hvor det jo også helst skulle komme i en nogenlunde for luftig rækkefølge, og ikke bare sådan helt hulter til bulter. Så det er lige det. Men noget, jeg måske nok lige skal sige noget om, det er, at en af mine personlige pointer, og noget af det, jeg ligesom prøver at påpege, det er også noget det er netop omkring det med, hvad det er, der egentlig, det her egentlig drejer sig om, hvad det er, der er på spil. Altså inden for psykologien, især i den freudianske skole, er der jo meget den der tradition for at sige, at sex maskerer og kamuflerer sig, og så optræder i sådan en forvrænget form, hvor det ligner noget andet. Og hvor at jeg ligesom tænker, jamen, hvem siger, det ikke kan være omvendt, at noget andet kan forklæde sig som sex? Og det kan jeg altså ikke se nogen hindring for. Og sådan over i den jungianske lejr, det har man sådan set aldrig kunne se nogen hindring for derovre. Det er faktisk en meget almindelig og udbredt tanke derovre. Jung har selv sagt det faktisk. Ole Wedfeldt har været omkring i nogle af sine bøger, at
Og der er altså, så der foreligger altså en ret så solid argumentation for, at det er fuldt psykologisk plausibelt, men det er noget af det, der sådan er strid og uenighed om. Uenighed om det, og måske især i forhold til forholdet mellem sex og angst. Hvad kommer først? Hvad ligger øverst, og hvad ligger nederst? Og hvad er forklædt som hvad? Og det er måske meget der, den store strid ligger, og hvor der er nogle forskellige holdninger. Og hvor jeg helt klart står på den holdning, at det er angsten, der ligger nederst. Og den, der forklæder sig som sex. Netop ud fra sådan en tankegang med, at seksuel oplevelse, det er jo en spænding. Og der er en rimelig let måde at skaffe sig af med den spænding på. Og dermed, så er der ligesom en måde at afvikle tingene på, kan man sige. Angstanfald er også en spænding, og den kan altså være noget sværere at slippe af med. Men så er tricket jo det, at hvis man så kan transformere den her angstspænding til seksuelle ophidselse, så kan man få den ud af systemet. For en tid selvfølgelig. Ikke for bestandig. Og det er lige præcis det, der er problemet. Den dukker jo op igen. Og igen, og igen, og igen, og igen. Problemet er ikke løst. Det er ligesom at tage en smertepille, hvis man har tandpine. Den dårlige tand er der jo stadigvæk. Så problemet er ikke løst. Og nu kan jeg se, at tiden er lidt fremskreden. Jeg tror, jeg standser det afsnit her. Jeg vil godt gå lidt længere ind i det her i næste afsnit. Men en sidste bemærkning, som så går lidt tilbage til det der med målgrupper og så videre, så kan man sige, jamen jeg skriver måske også lidt til alle de her forskræmte teenage-drenge, der skriver ind til diverse seksuelle brevkasser. De får ikke altid lige gode svar. Altså nogle af svarene kan være fine og udmærket, men der er altså nogle af svarene, hvor der tænker jeg, hold kæft, det skulle da, det hjælper dem da ikke det der. Det der lige til at gøre det hele meget værre. Det vil jeg i hvert fald på et tidspunkt sige en hel masse mere om. Jeg ved ikke, om det er det rigtige sted at gøre det her, men på et tidspunkt vil jeg i hvert fald sige en hel masse mere om det.